Hej, hej. Så er det ved at være slut på 2017. Og så skal vi jo i gang med et nyt år, og så skal der jo ske nogle nye ting. Og det har jeg tænkt meget på her mellem jul og nytår. Hvad er lige nu? Hvad skal der ske i mit 2018? Hvad vil jeg sætte mig for nogle mål? Jeg har jo altid nogle projekter for år til år, eller det jeg har haft de sidste par år. I 15 tror jeg det var, der havde jeg et projekt om, at jeg ikke skulle drikke alkohol hele året. Slet ikke. Men stadigvæk tag til arrangementer, hvor man normalt vil drikke alkohol. Så jeg var for eksempel på Roskilde Festivalen uden at drikke alkohol. I 16 havde jeg et projekt om, at jeg skulle træne hver morgen. Og få sixpack, det var mit mål der. Lykkedes. I 17 havde jeg et mål om, at jeg skulle stå op en time tidligere, end jeg har gjort de foregående år, og det vil sige klokken 6. Og en del af det var så, som jeg også fortalte i nogle af de videoer, jeg snakker om det, at jeg skulle prøve forskellige ting af i løbet af den ekstra time, så jeg havde om morgenen, for at finde ud af, om der var noget, jeg ligesom synes var rigtig nice at bruge min morgen på, eller om der var noget, jeg kunne putte ind i min morgenrutine, som virkelig gav mig et eller andet i løbet af resten af dagen. Og det har også ledt mig videre til nogle af de mål, jeg sætter i år. Fordi jeg er blevet rigtig god til at stå tidligt op og stå op der klokken 6, og jeg er begyndt at synes rigtig godt om det. At have de der 3 timer, før jeg er ude på kontoret, til for det første at blive altså vågen ordentligt op og være klar mentalt til at komme ud, og så bare være frisk og give den gas fra klokken 9 af. Men det giver mig også mulighed for at bruge min tid på nogle ting, som jeg ellers ikke ville have tid til at bruge tid på. Og det synes jeg er rigtig rart. Det jeg så til gengæld ikke er blevet så god til, det var noget af det, jeg snakkede om i nogle af de videoer, hvor jeg snakkede om det her med at stå tidligere op. Det var, jeg håbede på, at det også kunne hjælpe mig til at blive bedre til at gå tidligere i seng. For det har jeg altid været dårlig til, og derfor har jeg historisk set også været dårlig til at stå tidligere op. Fordi at så fik jeg ikke særlig meget søvn. Og det har så resulteret i, at jeg bare ikke har fået særlig meget søvn i løbet af 2017 her. Fordi jeg er stadigvæk ikke særlig god til at gå tidligere i seng. Jeg er svært ved at falde i søvn. Egentlig det, der er mit problem, når jeg går tidligt i seng, det er, at så ligger jeg bare og roterer i sengen, og kan slet ikke falde i søvn. Så det bliver faktisk mit projekt, eller et af dem. Jeg har 3 ting i løbet af 18, jeg gerne vil arbejde med. Det ene af dem, det er, at jeg vil gerne have bedre søvn. Jeg vil gerne sørge for at få min mellem 7 og 8 timer hver evig eneste nat, så jeg er frisk og udhvilet, og aldrig er i søvnmangel. Fordi det ved jeg er ekstremt vigtigt for, hvordan min hjerne fungerer, og hvordan min krop fungerer, og det har kæmpe stor indflydelse på, hvad for nogle resultater jeg skaber ind i Saxis til hverdag. Så derfor så bliver det et helt projekt for mig. Så det, jeg sidder og prøver at finde nogle råd for her i løbet af det sidste stykke tid, siden jeg ligesom besluttede mig for, at det var et af mine mål i 18, så har jeg søgt løsninger, som jeg så vil prøve af i løbet af 18 her. Jeg har blandt andet fundet en teblanding, som Tim Ferriss bruger. Hvis ikke du kender Tim Ferriss, så vil jeg råde dig til at gå ind og kigge på ham. Han er sådan en rigtig sådan hacker. Lidt ligesom jeg har snakket om nogle af de her mentale hacks og kosthacks og sådan nogle ting. Det går han også meget op i. Find ud af, hvordan kan du påvirke din krop til forskellige ting. Og så har han sådan en hel masse metoder til alt muligt forskellige. Blandt andet, hvordan man bedre kan sove. Han har sådan en teopskrift, som jeg gerne vil prøve af, hvor han bruger noget bestemt te. Jeg kan lige lægge i beskrivelsen her under videoen den opskrift, han bruger. Han bruger noget bestemt te, som jeg har fundet på Amazon, tænkte mig at købe. Og så putter han æblecider-eddike i, og så putter han rå honning i. Og det siger han, det slår ham simpelthen ud. Og han har også, ligesom mig, haft problemer i mange år med at sove om natten, og han siger, at det her, det er det eneste, der hjælper for ham, som efter han har testet en masse forskellige ting. Så der starter jeg med at prøve det. Derudover så har jeg fundet nogle forskellige kosttilskud, man kan tage. Blandt andet sådan noget baldrian skulle hjælpe til at slappe bedre af at sove, hvis man tager det, inden man går i seng. Så det har jeg faktisk også købt noget af, og tænker, at jeg vil prøve, hvad der virker bedst for mig. Derudover så er jeg ved at ændre min aftenrutine på den måde, at jeg en time før jeg går i seng, så vil jeg lave det her te til mig selv, til at starte med, for at se, hvordan det virker. Og så vil jeg læse, for det er noget, jeg sådan har følt her. Jeg har prøvet nogle forskellige ting her op til
det nye år, for ligesom at give mig selv en idé om, hvilken retning jeg skal i. Og jeg har fundet ud af, at det her med at læse, som også er et meget udbredt råd til, hvis du skal blive bedre til at falde i søvn, at læse en time før du skal sove, er sindssygt godt. Det har faktisk også virket rigtig fint for mig. Der har været enkelte nætter, hvor jeg stadig har haft svært ved det, så derfor vil jeg gerne også prøve at supplere med det her te blandt andet og de her andre ting. Så det vil jeg prøve at lave om min aftenrutine, sætte mig en time før, slukke for tv'et, lad være med at kigge på skærmen på min mobil og sådan nogle ting, læse, drikke det her te, og så se om jeg ikke kan falde i søvn hver aften på forholdsvis tidligt tidspunkt, sådan så jeg kan komme op der klokken 6 og gøre mine ting. Den sidste ting, jeg tænker mig at gøre for at blive bedre til at sove, det er om morgenen, har jeg besluttet mig for en af de ting, jeg har prøvet af i løbet af 2017 i min morgenrutine, som jeg gerne vil beholde, det er meditation. Og det vil jeg gerne gøre noget mere ud af. Og derfor så har jeg hentet den der app, der hedder Headspace, som er sådan en guided meditations-app, hvor du gennemgår. Lige nu der er i gang med sådan det basale kursus, de har, som er sådan 10-dages gratis kursus, hvor jeg har taget hver dag nu i 4 dage og mediteret 5 minutter, hvor du gennemgår sådan nogle øvelser. Det er sindssygt godt, synes jeg. Nu har jeg jo noget erfaring med at meditere, så jeg har måske lidt lettere ved at gennemgå de her sådan basale øvelser, som jeg glæder mig til, at det bliver sådan lidt mere avanceret, og man kan sådan dække dybere ned i det, fordi det kan nogle ting, meditation, i forhold til din hjerne, styre din hjerne, styre din sådan biologi, i forhold til at slappe af og lære at distancere sig selv fra ting, så du kan se klart på tingene, i stedet for bare at reagere, når du får en eller anden følelse, f.eks. hvis du bliver bange, eller irriteret, eller et eller andet. Så i stedet for bare at reagere, det er sjældent en god ting at gøre. Så lige tage et skridt tilbage, kig på, hvor kommer den her følelse fra, hvilken løsning er bedst at vælge for mig i den her situation, sådan rent strategisk, for at komme bedst muligt videre. Det hjælper det til at meditere, og så hjælper det også til, at man skulle nemmere kunne falde i søvn, fordi du lærer ligesom at distancere dig selv fra alle de tanker, der er oppe i dit hoved, og det er det, der er mit problem i forhold til at sove, det er, at jeg har tankemylder om aftenen, og jeg kan ikke slukke for mine tanker og for mit hoved, og derfor så kan jeg ikke sove. Så, det er den ene ting, hvor der så er mange ting under, som jeg vil gøre for at løse den ene ting. Bedre søvn. Den næste ting er, at jeg vil gerne læse mere i løbet af 2018. Jeg har fundet en hel liste af 25 bøger, som jeg også gerne lægger et link til i beskrivelsen til videoen her. 25 bøger, som jeg gerne vil læse i løbet af 2018. Og jeg har tænkt mig simpelthen at læse hver dag, som jeg snakker om som en del af min aftenrutine. I øvrigt synes jeg, det er meget smukt, hvordan jeg har fået de her ting til at hænge sammen. Alle tingene, at en del af min aftenrutine bliver at læse for at bedre kunne sove, men det betyder også, at jeg kommer til at kunne læse flere bøger i løbet af året, fordi det bliver en helt fast del af min aftenrutine og min morgenrutine i øvrigt. Så derfor tror jeg på, at jeg kan læse de her 25 bøger. Det vil jo sige, at jeg skal læse cirka en hver anden uge, og det tror jeg sagtens, jeg kan. Det er en rigtig fed liste af bøger, den her fundet. Jeg lægger som sagt et link til den, og jeg vil gerne, hver gang jeg har læst en af de her bøger, så lave en af de her bogklub-videoer, som jeg tidligere har lavet, hvor jeg så forklarer om, hvad bogen handler om, og giver nogle tips videre til jer, der sidder derude, så I forhåbentlig også kan blive inspireret til måske at læse bøgerne, eller i hvert fald bare lige tage de tips med, og så vælge at fremhæve, og så lære nogle ting, som I kan bruge i jeres hverdag, så vi ligesom kan sprede the good word. Så det glæder mig til. Det håber du vil følge med i. Den sidste ting, jeg gerne vil løbe af 2017, det er, at jeg gerne vil spare op. Jeg har fået rigtig godt styr på min private økonomi. Jeg er blevet rigtig god til at håndtere indtægter og udgifter, så jeg ikke har et underskud i min private økonomi. Og jeg har været god til at få betalt gæld af og sådan nogle ting, når jeg har haft det. Så nu er jeg nået til et punkt, hvor jeg føler, at nu vil jeg gerne prøve at gøre det endnu bedre, og det vil sige, at nu vil jeg gerne begynde rent faktisk at spare op. Og de penge, jeg sparer op, vil jeg så gerne i slutningen af 2018, der vil jeg gerne have en bunke penge. Jeg har et tal i hovedet, der hedder 10.000 kroner. Det vil jeg gerne have sparet sammen, som jeg så kan begynde at investere. Og det kan så være, at det bliver mit projekt i 2019. Nogle af de bøger, jeg har på min liste, handler i øvrigt om det her. Handler om at spare op, handler om at investere sig igen. Flyder tingene sammen, mine tre mål her. Så det er sådan set egentlig det. Bedre økonomi,
mere klogskab op i hovedet, flere bøger og bedre søvn. Det er mine mål for 2018. Jeg sætter altid mål her til nytår, og det er ikke sådan, at jeg tænker, at det er et nytårsforsæt, sådan at fra 1. januar starter jeg med sådan og sådan. Jeg starter egentlig, når jeg sådan beslutter mig for, hvad målet er. Jeg starter med at spare op, da jeg besluttede mig for, at jeg gerne ville det til næste år. Jeg startede med de her søvnting allerede, da jeg besluttede mig for, at jeg gerne ville det. Og jeg startede med at læse de her bøger på den her liste, jeg har fundet, allerede da jeg besluttede mig for, at jeg gerne ville det. Så jeg venter ikke til 1. januar med at gå i gang, fordi det tror jeg ikke på. Martin Thorborg har sagt i rigtig mange af sine videoer, at det der med at vente, sætte dig et mål, men så vente med at sige, at jeg går først i gang med at nå mit mål herfra, så vil lige så godt lade være med at sætte dig målet, for du kommer aldrig til at gøre det. Det handler om at gøre det nu. Du skal smide, mens hjernet er varmt, mens du er inspireret og motiveret for at gøre det, så skal du gå i gang med det lige med det samme. Så det gør jeg altid, og derfor er jeg også allerede praktisk talt gået i gang med de her ting. Så det jeg godt kunne tænke mig fra dig, hvis at vi i fællesskab skal hjælpe hinanden og skal blive bedre og nå tættere på at opnå vores mål hver især i det her sådan community, jeg håber på at bygge op omkring at opnå sine mål og sine drømme og blive bedre, gøre sig selv bedre, så kunne det jo være fedt, hvis du skriver i kommentarfeltet, hvad dit nytårsforsæt er, hvad du gerne vil gøre bedre, og i øvrigt jo så også måske dokumentere det, ligesom jeg gør her, filmer det, snakker om det, fortæller videre de råd, du sådan opdager, tips og tricks, du finder på din vej, som andre måske kan bruge til noget. Det synes jeg kunne være sindssygt fedt. Det vil jeg i virkeligheden også gerne gøre noget mere ud af, men jeg tror også på at holde tingene simpelt og ikke strække sig over for meget. Så hele det her community og lægge for meget energi i det, det tror jeg stadigvæk er for tidligt for mig. Men det kunne være sindssygt fedt, hvis vi alle sammen, der følger med. Jeg ved jo, der sidder i hvert fald omkring 100 mennesker og følger med sådan helt fast. Så hvis alle jer sætter jer nogle mål i 2018, skriv dem her, og vi følger op på det løbende. Det har jeg jo tænkt mig at gøre, så kan vi bare gøre det i kommentarfeltet under mine videoer og skrive sammen og finde ud af, hvordan vi bedst rykker os og når vores mål og hjælpe hinanden. Altså, hvis nu vi har svært ved at opretholde det, så kan det være nogle andre, der har nogle råd til, hvordan du kan komme tilbage på rette spor eller et eller andet. Så det vil være mit ønske til næste år, at vi hjælper hinanden. Jeg håber i hvert fald, at de ting, jeg går igennem og kan vise jer og kan dele med jer, kommer til at hjælpe jer og dig, der sidder og kigger med her nu, til at blive inspireret. Hvis bare jeg kan inspirere til at læse en af de bøger, jeg kommer til at læse, så tror jeg, jeg har gjort noget godt derude i verden. Og det vil jeg rigtig gerne. Så, kan du have det rigtig godt. Godt nytår. Vi ses på den anden side. Pas nu på jer selv.